Jeg tror ikke, der behøves fintælling. Godt. Og jeg håber, I vil hjælpe med at tælle mig med at tælle ned. Så begynder vi. Jeg skal lige give julemanden et lille forspring, så vi er sikre på, at han når op til toppen. Så er han ved at være der. Så begynder vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu!